Jonas. Nu skal du lige lade være. Hvad for en dag har vi i morgen? Torsdag. Nej, jeg kan godt se det. Og efter i morgen, så har jeg fri. Let's go. Come on. Jeg kan ikke se, hvad der står. Der står El Niño da casa. Ja, der står Amalie. Patinho el mamo de casa. Det var hans fulde navn.